Velkommen til en demovideo af, hvordan man uploader dokumenter til Flyvestation Skrydstrups hjemmesides medlemssider, sådan at medlemmer af klubben kan downloade dokumentet fra websiden af. Udgangspunktet eller startpunktet det er, at vi er på Google i vores webbrowser, og vi er ikke logget ind i Google endnu. Vi starter med at gå på vores hjemmeside, uifss.dk, og så lander vi på den offentlige side, og da vi skal over på medlemssiderne, så klikker vi på login i menuen øverst til højre. Og vi bliver dirigeret videre til login-siden, fordi vi ikke er logget ind endnu. Jeg logger ind med min brugernavn, som allerede er defineret i browseren, hvor adgangskoden er også derinde, så jeg klikker bare på login. Og så havner jeg på medlemssiderne. Området, hvor vi uploader og downloader dokumenter, kaldes download. Og jeg klikker på download i menuen her. Og så kommer jeg til download-siden, hvor der er flere grupper, vi kan downloade fra. Vi har en gruppe, der hedder administration diverse. Vi har en gruppe, der hedder håndbøger, checklister, omskolingspapirer osv. osv. Og man kan også se øverst til højre, der er jeg logget ind. Men mit brugernavn Bjarne Engelstok, og når jeg har det, så har jeg rettighed til at tilføje filer og links, eksterne links, og flytte rundt i grupperne og slette dokumenter. De knapper her, dem ser jeg kun fordi jeg har rettighed til at foretage de ændringer på siden. Normale brugere har ikke den rettighed, og ønsker man at få en rettighed til at kunne uploade download filer, så skal man have den specielt ud over den normale brugeradgang, som vi har. Når man har rettigheden, så tilføjer jeg filen i en fil ved at klikke på tilføje fil her. På min lokale PC skal jeg så vælge den fil, der skal uploades. Jeg kan også stilles til rådighed for medlemmerne. Og der har jeg forberedt et lille Word-dokument, som jeg dobbeltklikker på her. Den bliver så uploadet til Google hjemmesiden, klubbens hjemmeside, og lander i et område, hvor den ikke er tildelt en gruppe, her i toppen. Og herfra, der kan jeg så lægge den ned i en gruppe, f.eks. ned i gruppen administration og diverse, ved at klikke på checkboxen her, ved at vælge filen, og så flytte den til en gruppe hernede, administration og diverse i det her tilfælde. Og det er så sket nu. Kigger jeg på gruppen, så ser jeg i bunden af den, der har jeg filen hernede i bunden, og alle nye filer kommer nederst i bunden eller nederst i gruppen. Det var sådan set det. En hurtig demo af, hvordan man uploader filer, og herfra der kan man så navigere videre og lave andre ting, som man nu har lyst til. Tak for nu.